efter min sidste operation, der fik jeg en meget kort stomi, som gav nogle lækageproblemer. Og fandt sig frem til, at jeg skulle bruge et konveks produkt. Da jeg prøver produktet, da jeg sætter pladen på, den er simpelthen så dejlig behagelig. Den, ligesom den suger sig fast i huden. Klæberen sætter sig dejligt fast, og den er utrolig smidig og fleksibel. Og tro mig, jeg har prøvet den i mange forskellige situationer. Selv til en er i top. Man kan gå i byen, gå ud på en venner og uden at skal bekymre sig om det. Tingene, de fungerer. Jeg er som alle andre. Bare jeg har en pose på maven.